Velkommen til kurset i praktisk konverteringsoptimering. Mit navn er Ole Gregersen, og jeg er specialist i konverteringsoptimering og usability i min egen virksomhed Optuner, hvor jeg til daglig hjælper store og små virksomheder med at øge deres konverteringsrate. Når jeg underviser, eller blogger eller holder konferencer om konverteringsoptimering, så bliver jeg ofte spurgt om det samme spørgsmål. Vi har allerede et højt online marketingbudget, men hvordan sikrer vi os, at vores landingssider og kampagnesider performer bedst muligt? Hvad er det, vi skal lave om? Hvor skal vi starte, og hvad er det, vi skal ændre? Svaret er, at der skal laves en grundig analyse af dit website og din online forretning, igennem at undersøge det med en række metoder. For derefter at ende med en prioriteret liste af optimeringspotentialer. Og det er lige præcis det, du lærer i det her kursus. På dette kursus gennemgår jeg et konkret website, en case, hvor jeg igennem fire metoder indsamler data og viden, som jeg efterfølgende behandler, analyserer og prioriterer. Sådan den ender med en færdig liste af optimeringsprojekter. De fire metoder, du lærer at bruge til at konverteringsoptimere, er Web Analytics med Google Analytics, det er Heatmaps og Scrollmaps med Hotjar, det er brugertest og det er en ekspertgennemgang. Og når jeg har gennemgået de fire metoder for dig, og vist dig, hvordan jeg praktisk bruger dem i analysen af casen, så vil jeg lære dig, hvordan du kan organisere, sortere og prioritere alle de her data og indsigter, i et samlet ark. Når du har gennemført kurset med øvelser og den afsluttende test, så kan du starte den samme proces på dit eget website. Så lær at analysere dit website og kickstarte dit egen optimeringsproces med dette kursus i praktisk konverteringsoptimering. God fornøjelse.